melodi nummer 4. Lige der, hvor hjertet slår. Musik af Michael Elo, og Michael Elo, han fortalte mig for øvrigt, at det er en kærlighedssang fra det virkelige liv, og måske er det derfor, han har fået en anden en til at synge det. Det kunne godt tænkes, at han var en anelse sensibel, men Anders Frandsen var der heller ikke bleg for at tage imod tilbuddet, da Michael og han er gamle golfmarkere gennem en årrække. Men Anders kan skam meget andet end at spille golf. Han har blandt andet spillet cabaret i Kerteminde. Ja, men lige nu er det altså musikken, det gælder for den Grand Prix-debuterende Anders Frandsen, og det bliver melodi nummer 4. Mine damer og herrer, tag godt imod. Lige der, hvor hjertet slår. Som en drøm fløj du rundt i mig, listede dig ind i mit sind. Vendte rundt på min virkelighed, fangede mine tanker, lege med min selvtillid. Tvivl og håb og længsel kærlighed. Verden er